Jeg hedder Morten Fyn, er 28 år og arbejder her ved AVK Gummi i Låsby, hvor jeg udvikler gummiblandinger som udviklingsingeniør. AVK Gummi er en virksomhed med 150 ansatte, hvor vi producerer især pakninger til fødevare, produktionsanlæg og drikkevandsledninger, samt en masse andre ting. På en typisk arbejdsdag så møder jeg ved 7:30 og går i gang med at kigge på nogle af de eksperimenter, jeg har haft i gang fra dagen før, og så kan det være, at jeg går i laboratoriet og laver en gummiblanding og støber prøveemner af den, og så tester på dem. Og der kan også være nogle timer, hvor jeg sidder foran computeren og svarer på mails og laver databehandling og den slags ting. Så kan der være nogle møder, måske en time eller halvanden om dagen, og derefter tilbage i laboratoriet. Noget af det, jeg rigtig godt kan lide ved mit job, det er, at der ikke er ret lang vej fra, jeg står og laver gummiblandingen i laboratoriet, til det bliver til færdige produkter. Så vi står med en ventilpakning eller brændstofslange, eller hvad det nu måtte være, kort tid efter, at jeg har færdigudviklet gummiblandingen. Uddannelsen er et grundlag for mit arbejde, så al den grundlæggende kemi, jeg har lært på universitetet, er uundværlig i hverdagen til forståelse af de kemikalier, vi bruger, og forståelse af de kemiske reaktioner, som foregår i processen.